Jeg vil nu vise, hvordan man kan få sit videoklip på miniton.dk. Først skal man optage sit klip. Jeg har optaget et kort klip og sat hukommelseskortet fra mit kamera i min computer. Jeg er nu klar til at lægge det på YouTube. Jeg åbner min browser, går ind på youtube.com. Først så skal jeg logge ind. Jeg bruger mit username og mit password. Første gang er man selvfølgelig nødt til at starte med at lave et login. Men nu er jeg på, og jeg klikker på Upload. Jeg kommer ind på Upload-siden og klikker her på Upload Video. Jeg skal nu udpege filen på min computer. Den har jeg på mit hukommelseskort fra kameraet. Det er den nederste her. Åbn. Nu bliver filen uploadet, og det her kan godt tage lidt tid, alt efter hvor stort klippet det er, og hvor god en forbindelse man har til internettet. Sådan vil jeg være færdig. Godt. Jeg giver min video en titel. Jeg kalder den kort eksempel. Jeg giver den en lille beskrivelse. Jeg kan give den nogle stikord, hvis jeg har lyst. Vælger en kategori. Jeg siger sport. Jeg vælger, om jeg vil dele den her video med alle, eller kun med særlig input. Jeg vælger selvfølgelig alle. Save changes. En video er nu uploadet. Jeg går til My Videos og kan her se den fil, jeg lige har uploadet. Nu er videoen på YouTube, og det eneste der så mangler er at sende linket til redaktion miniton.dk. Jeg markerer linket her, højreklikker, kopierer, går over i mit mailprogram, laver en ny mail, skriver redaktion / miniton.dk, skriver et emne, skriver en mail, hvor jeg indsætter mit link. Send, og din video er på vej på miniton.dk.